Det lys, vi har på nu, det er noget hvidt lys. Og det er egentlig bare fordi, at det er godt for øjnene, og vi kan nemt se, hvad der foregår her. Men når der er alle, de går hjem, så tænder vi altså det rigtige lys. Og det er det her lys, som vi bruger til at få planterne til at gro. Nytænkende iværksættere her fra hovedstadsområdet har sat sig for at gøre deres til at redde lidt af verden. I den her serie møder vi startup-virksomheder, der arbejder aktivt med FN's verdensmål. Har du den? Jeg har fat. Så skal vi op på tredje, og så kan vi bygge op af. Jeg hedder Christoffer, og jeg er co-founder af Seasony og Erkan. Mit navn det er Erkan, og jeg er også en af co-founderne. Og ja, vi har også en tredje mand, som sidder lige hernede. Han hedder Servet, og han er vores co-founder og CTO. Seasony, det er et vertical farming startup. Eller rettere sagt, så er vi en teknologileverandør til vertical farming. Så det vil sige, at vi laver systemer til det her vertical farming, og så laver vi robotteknologi. Det er ligesom vores særlige vinkel på det, det er, at vi bruger robotter til at optimere driften i vertical farming. Yeah, like this. Det handler om at sammensætte det hele på en rigtig måde, så at man har de helt ideelle vilkår til planterne. Den skal højere op, den er, ikke? Sådan der. Det vi dyrker, det er primært urter og grøntsager. Noget, som man også dyrker i drivhus. Men det smarte ved at gøre det på den her måde, det er, at man tager det ind i et lukket system og et lukket miljø. På den måde kan vi sørge for, at det er egentlig optimale vækstbetingelser altid. Og alt efter, hvad man dyrker, så kan man jo ligesom korrigere mellemrummet mellem de forskellige niveauer. Så der er nogle planter, der kræver højt, og andre planter, hvis man nu kun dyrker det, som man nu kalder mikrogrønt, så kræver det ikke særlig meget i højden. Og så vil man potentielt kunne have i sådan et setup som det her 3, 4, 5, 6 niveauer. Kommer lamperne på? Vi har rigtig meget transport af vores fødevarer rundt om i verden, og hvis man kunne bare have noget af den produktion hjemme selv, så ville det altså gøre en rigtig stor forskel i at sikre vores fødevaresikkerhed. Jamen, vi er vokset op i Tostrup, og vi mødte hinanden i 5. klasse på Tostrup Realskole. Vi har altid haft en eller anden kærlighed med science fiction og fremtidsteknologier. Vi har altid været glade for film. So I gotta make water and grow food on a planet where nothing grows. Det her med, hvordan skaffer vi mad, når vi nu når frem til Mars, for eksempel. I am the greatest botanist on this planet. Og det er jo så en af de ting, man måske kunne bruge vertical farming til, eller indoor farming. Det var netop at dyrke mad, når man endelig kom frem til Mars. For man skulle bruge meget mindre vand, og man kunne gøre det i et rent miljø, så man behøvede ikke nogen pesticider, man behøvede meget mindre næringsstoffer og sådan noget. Så det var ligesom det, som var spændende for os. Mark Watney is still alive. In your face, Neil Armstrong. Den robot, vi er i gang med at udvikle, den hedder Watney, opkaldt efter The Martians hovedperson. Og den her robot Watney, den er egentlig bare en mobil robot, som kører rundt inde i en lagerhal. Og den skal egentlig køre rundt blandt de her store reoler, som man kan se bag os. Og vi har også et system, hvor vi kan holde øje med, hvordan planterne egentlig har det, og hvor langt de er i vækstprocessen. Så den her kan gå ind og finde ud af, hvor langt er de i processen, og er det klar til at blive høstet. Og så kan den gå ind og tage planterne ud og tage dem hen til et sted, hvor der kan høstes og transplanteres og sås. Og alle de processer, der nu er i en vertical farm. Så på den måde så kan man faktisk automatisere det hele fra såning af frøet til høsten og afsendelsen af grøntsagerne. Og det kræver jo helt vildt meget programmering, bare for den til at gøre det der. Ja, så det er sådan et sikkerhedsafbryder, så den kan mærke, at hvis der er noget, der skubber på, så skal den altså stoppe, fordi ellers så kan der komme galt afsted. Det er en ekstra large version af den prototype, vi startede med. Så det her det er den størrelse, den kommer til at have. Og egentlig, den bliver også lidt højere, hvor vi egentlig sætter en lift på, og vi egentlig kommer op i højden og opererer. Men lige nu, for testens skyld, så opererer vi altså i gulvplan, hvor det er lidt nemmere at arbejde med. Jamen altså, robotterne kommer, hvad enten vi vil eller ej. Altså, det er der ingen tvivl om, at de har fundet vej ind i industrien og så videre. Og næste fase er jo helt naturligt, at man også begynder at bruge robotter derhjemme. Altså om det er en Roomba til at støvsuge, eller det er i sin vertical farm derhjemme, så kommer vi til at se robotterne. Og det er jo ikke sådan en klassisk Terminator-robot, vi kigger på her. Det er jo robotter, som hjælper mennesker. Altså robotter, som samarbejder med os som mennesker og tager noget af det der arbejde væk, som måske kan være monotont eller farligt eller andet. Det er jo en del af en global trend lige nu, også med at kigge på, hvordan man kan producere fødevarer på en bedre og mere bæredygtig måde, tæt på, hvor de skal forbruges, så vi ikke skal transportere ting over længere afstanden, og vi undgår de her store mængder madspild, som vi også oplever
hele vejen fra, hvor tingene bliver produceret, til hvor de faktisk også bliver indtaget eller spist. Så. Her der har vi purple basil, eller rød basilikum. Så kan man se, det substrat, som planterne står i, det er ikke jord, men det er netop et porøst materiale, som egentlig bare suger vand til sig, og hvor planten kan få det vand og næring, de skal bruge. Vi regner med at have det, som man kalder et minimum viable product inden for et år, faktisk inden udgangen af året. Så vi regner med at kunne installere vores robot i en vertical farm inden udgangen af året, hvor vi egentlig lidt manuelt kan plotte nogle veje ind, hvor robotten skal køre, og så kører den helt af sig selv. Så det er planen. Og oven på det, så vil vi så bygge flere features, og vi vil begynde at overvåge planterne med vores robot, og man kan bygge flere komponenter på, kan man sige, som kan løse flere opgaver. Og det lys her, det er et særligt spektrum, som bruger meget af det røde og meget af det blå spektrum. Og det gør man egentlig for at spare energi. For planterne, de vil rigtig gerne have noget af det blå og noget af det røde spektrum. Så på den måde vokser de mest effektivt, og man sparer også lidt på elregningen. Der er nogen, der måske synes, det er lidt skræmmende i og med, at det ikke er den måde, sæsonerne går på. Men det er vigtigt at forberede sig på i hvert fald, at det er et nyt fødevareproduktionssystem, og vi skal sørge for at producere nok mad til alle de mennesker, vi kommer til at være. Jeg lavede køfte i forgårs, det var perfekt til det. Ja, nu laver køfte igen. Ja. Se hele serien på tv2lorry.dk.